Hvad så her? Det er mig, der nummer 1, Lasse fra The Three Danish Miners. Jeg vil lige lave en let's play mere. Jeg skal ned i nogle dungeons. Ups, der var langt ned. Nå. Jeg har før haft dungeons herovre, så vi prøver på at gøre. Ja. Det er godt at altid gå ud mod ørkenen. Der finder man mange dungeons. Men der burde være nogle dungeons her omkring. Jeg synes, jeg har set nogen. Og jeg har også været nede i dem, men jeg tror ikke, at... den var lige her omkring. Jeg har markeret den med en dirt. Så den er lige her omkring, jeg ved det. Jeg var nede i den, men jeg har ikke fundet noget. Så nu vil jeg prøve at finde noget nede i den. Det er ikke rigtig en dungeon, det er bare en hule, jeg har gravet ned, og så vil jeg grave den. Så vil jeg sådan prøve på at finde noget nede. Hvor er du henne? Det kunne godt være her omkring. Der. Jeg tror det var. Jeg prøver bare på at gå ned her. Godt. Jeg tror jeg kommer til at komme langt ned i dag. Godt. Hvordan kunne jeg stå der her? Ja, det er vist her, det mener jeg. Men jeg har ikke rigtig fundet noget dernede. Hey, der er et spiderweb. Hvordan kommer det dernede? Okay. Hvad sker der? Kommer jeg bare ned igennem det, eller hvad? Okay, jeg tror det er første gang, jeg mødte på et spiderweb. Hvordan kan man ødelægge sådan en spiderweb her? Jeg lader mig lige se min map. Godt, min seng den er der. Okay. Kan jeg ikke? Hvad sker der lige her? Er jeg fanget eller hvad? Okay, det her det er altså ikke snyd eller noget, det er bare... Ej, hvad sker der? Okay, men jeg kommer tilbage lige, når jeg har fundet ud af, hvad der er sket her.